Her skal jeg præsentere for jer Emma og Karoline. Bølge! Hej Tivoli! Nu er det blevet tid til mini-playback. Vi vil nu præsentere for 4 mini-playback-numre. Men det er ikke hvilket som helst mini-playback-numre. Det er nemlig vinderne af Ungdomsringens mini-playback år 2014. Men det er faktisk også forskellige vindere. Nogle har vundet talentpriser, andre har fået en første, anden eller tredje plads, mens så også nogen, der har vundet publikumsprisen. Men Karoline, jeg tænker, inden vi går videre, skal vi så ikke forklare publikum, hvad mini-playback egentlig er? Jo, det er faktisk en ret god idé. Mini-playback er en konkurrence, som klubben Søborg hvert år arrangerer for Ungdomsringen. Deltagerne vælger en sang og lader som om det er dem, der synger. Emma, vi skal til at videre nu. Nå, ja. Dommerne kigger efter en blanding af en Af dans ja. Og teater. og show Og udstråling. Ja. Men Emma, Ja. der er nok nogen, der bare er en lille bitte smule bedre end os. Ja, kun lidt. Jo, men hvad nu hvis vi ser en førsteplads, så kan det være, at vi kan få nogle tricks derfra. Det er faktisk en rigtig god idé. Jo, men så lad os da få førstepladsen fra FK-konkurrencen på scenen. Og det er Munken med Smash Slash lige New York. Lad os give det så.